Så er du lige med mig en tur i mit lille køkken, og det er du med et rigtig godt stykke musik, der hedder Morgen igen med Lene Siel. Jeg sætter altid dejlig musik på, når jeg laver noget spændende i mit køkken, og det er fordi, det giver nogle gode vibrationer i kroppen, og det gør det simpelthen også med det mad, man laver, men det gør det også med den smoothie, jeg laver. Og jeg har besluttet, at det næste år, så skal i hvert fald 5 dage om ugen, en fast ingrediens af det, jeg spiser, skal være rødbeder, ingefær, peberrod og chili. Og nu laver jeg sådan en smoothie, og så vil jeg egentlig bare vise dig, fordi der er flere, der har spurgt mig, Mette, hvad er det, du laver? Hvad er det, der har i den der smoothie? Og jeg putter mere i den smoothie, som jeg laver. Jeg blander det selvfølgelig også lidt i forhold til, hvad jeg har, og hvis jeg vil have varieret den lidt. Men jeg tager æble, banan, chili i flere udgaver. Her har jeg kunnet have den i gul og i grøn og i rød. Gulerødder. Appelsiner, citroner, lime. Jeg kan godt lide at putte noget frisk broccoli. Jeg kan godt lide at putte avocado i. Det gør jeg ikke spor at putte en smule rød peber og lidt bladcelleri i. Jeg kan også godt finde på at putte noget kål i, noget spidskål, synes jeg er super lækkert. Og så putter jeg af og til lidt nødder i, men jeg laver noget nøddrys, som jeg nok skal vise en anden dag, hvordan det kommer til, hvordan jeg laver det. Og så det jeg faktisk putter ovenpå. Men hvis jeg ikke lige har det, eller hvis jeg synes, den skal være anderledes, så putter jeg også lidt nødder i. Så det er rent faktisk det, jeg gør. Og det gør jeg så også med lidt frisk spinat. Så simpelthen, nu har jeg jo selvfølgelig gjort det helt klart, ligesom et andet tv-køkken. Så jeg putter selvfølgelig godt med appelsiner i. Noget bladcelleri. Agurk kan jeg godt finde på, det har jeg puttet i dag. Så en citron. Og rigeligt med ingefær. Og lime. Det som jeg nævnte før. Æbler. Banan. Broccoli. Et par gulerødder. Godt med avocado. Og så min spidskål, som også styrker kroppen. Så skal jeg have, i dag tager jeg lidt nødder i, og det er pecannødder. Rigeligt med peberrod, og det har Martino, som jeg jo er meget inspireret af i forhold til at læse åndsvidenskab, han siger jo, at peberrod er rigtig godt, det forebygger mavesår. Jeg tror simpelthen på, at det styrker kroppen, og jeg tager det både revet og fint revet her. Nogle gange står jeg selv og river det. Og så putter jeg jo som sagt rødbeder i. Og der skal rigeligt med rødbeder i. Og så en ordentlig håndfuld spinat. Så for det overhovedet kommer til at lykkes at få drejet rundt her i denne her, så snyder jeg lidt og tager lidt appelsinjuice, som allerede er lavet en gang imellem. Og så synes jeg, det er vigtigt med nogle olier, og jeg tager også forskellige olier. Det her, det er en jordnødolie, som du får til hverdag. Og det er fordi olie, det hjælper faktisk nogle af vitaminerne til at blive optaget anderledes. Og det her, det var sesamolie, det giver den en super god smag. Og så er det jo sådan set bare, når jeg har husket at putte min chili i. Nu kan vi se 2 lækre skiver chili her. Nu halverer jeg dem lige, så her er der faktisk en kvart chili, og det er fordi, jeg om et øjeblik laver den tilsvarende portion igen, så det hele kan være der. Så er det bare låget på, og så derudad. Og så kan jeg bare sige til dig, så bliver der bare jordens dejligste smoothie. Prøv at se en farve, den er værd at få. Du kan putte alt muligt andet i. Du kan putte jordbær, frosne jordbær og alle mulige andre dejlige ting i. Jeg synes, det her det smager helt vildt skønt. Det er selvfølgelig at holde det noget, når man laver det. Det jeg så gør, når jeg har lavet denne her færdig, det er, at jeg hælder den simpelthen op i en skål, hvor den kan stå, og så kan den stå i flere dage. Og så om morgenen, når jeg starter min morgen, så hælder jeg sådan en portion af sådan en slags grød herop. Og så spiser jeg den med en lille smule fløde.
og så det her drys, som jeg skal vise en af de andre dage. Det er super rent, det er super stærkt. Det gør bare noget så fantastisk godt ved kroppen. Og hele min idé er jo, at hvis jeg kan lave denne her, og med grundingrediensen, som jeg har snakket om, med de tre, eller fire ting faktisk, ikke? Peberrod og ingefær og rødbede og chili. De fire, de skal være med. Men hvis man kan spise det her hen over det næste år, og så op til verdensmesterskaberne, så er jeg 100% sikker på, at blodet det bare er styrket i en sådan grad, så det er utroligt. Og samtidig så vil jeg selvfølgelig sige, at jeg stadigvæk ikke drikker kaffe, og det har jeg ikke gjort siden, jeg lod mig hypnotisere. Og med viljen også besluttet, at ja, selvfølgelig skal jeg sige farvel til det, og ja til nogle nye spændende ting, som styrker kroppen. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, det er inspiration. Fortæl, hvad du laver, for jeg vil rigtig gerne inspireres. Og ja, vi holder kontakten. Hej, ha' en god dag.